Princip nummer 2. Fortællingen skal have karakterer med mål og vilje. Det vil sige, at der skal være noget dynamik. Nogen skal ville noget, og det skal være tydeligt for os, hvad de gør for at opnå det mål, de har sat sig. Her har vi en gammel skematisk opstilling af, hvad der sker i sådan en historie, som faktisk stadigvæk giver rigtig god mening. Den kaldes aktantskemaet og udviklet af en fransk litauer, der hedder Julien Grémat, og er egentlig et forsøg på fra hans side at forklare os, hvad der sker i gamle russiske folkeeventyr. Den kan vi forenkle lidt, så ser den sådan her ud. Og så taler vi om, at der er et subjekt, altså en hovedkarakter, og dette subjekt har et mål, og så er der henholdsvis nogen, der hjælper og er modstandere af, at subjektet når det her mål. På den måde så får vi en projektakse, som bevæger sig opad, og vi får en konfliktakse, som bevæger sig på den anden led. Og på et tidspunkt, hvis det skulle vise sig, at historien forekommer sådan lidt svag eller udynamisk, så et sted at starte er jo at kigge på, om subjektets mål rent faktisk er noget, der er tydeligt eller stort nok til, at det kan drive en fortælling, eller kigge på, hvordan konfliktaksen er, og hvordan forholdet mellem hjælper og modstander er. I nogle fortællinger, er der for lidt modstand. Det ligger ikke nødvendigvis naturligt, at man kigger efter det, og det bliver man nødt til at formidle, hvis man skal gøre historien relevant og interessant. Udover det her subjekt, så er der en række andre karakterfunktioner, og jeg springer lidt hurtigt igennem dem, men I kan vende tilbage til dem, hvis I sidder med noget, hvor I tænker, at der skal være flere nuancer, og det kunne være spændende at arbejde med flere karakterer. Så nu får I bare et meget hurtigt overblik. Hovedkarakteren, det er en person, der bærer historiens præmis, altså igennem hvem vi ser denne her præmis, som vi har stillet op. Modstanderen forhindrer hovedkarakteren i at nå sit mål. Hjælperen hjælper med at overvinde modstanden. Og så er der noget, vi kalder en budbringer, som kommer med ny information. Et helt banalt eksempel på budbringeren, det er den gule bjælke, hvor der står breaking. Det er sådan et budskab, en budbringer om, at noget er sket. Men det kan også være en, der kommer ind med en ny information, en telefon, der ringer, eller noget, som får historien til at flytte sig fremad. Medopleveren er en rigtig, rigtig nyttig karakter at holde sig for øje. Medopleveren sørger for, at det vi ser, opleves også gennem nogle andres øjne end vores. Og det, at vi ser nogen opleve det inde i fortællingen, det gør ofte, at vi oplever det lidt mere selv, og det måske forekommer mere troværdigt, at det er der. Og som eksempel kan man bare tænke på, hvordan det er med en fodboldkamp, at når der bliver scoret et mål, så skal vi hele vejen rundt. Vi skal selvfølgelig se målscoren, men vi skal også se målmanden samle bolden op. Vi skal se hjemmefansene juble, og vi skal se de andre beklage sig. Vi skal se den ene træner med et udtryk, og den anden træner med en andet, og vi skal se en række holdkammerater kaste sig over den, der har scoret målet. Og alt det er med til at gøre, at historien lever, og det er medoplevere. Så har vi noget, vi kalder tættest relation eller fortrolig, og det er en karakter, som giver os indsigt i hovedkarakteren. En person, som hovedkarakteren måske betror sig til, og i og med, at karakteren betror sig til nogen, så får vi også noget at vide. Det er jo typisk den rolle, en journalist har, eller som er ude og stille nogle spørgsmål. Men det er også det, der bliver skrevet i en sms, eller et brev, eller på anden måde kommunikeret. Følgekarakter, det er en karakter, der udvikler sig på samme måde som hovedkarakteren, men ikke i samme grad. Så det er altså en karakter, der, lad os nu sige, at vi, nu kan jeg ikke huske, hvad hun hedder, men den unge pige, der gerne vil forlade Sacramento i Californien, hun har en veninde, der på samme måde er led og ked af at bo i denne her lille provinsby, men denne her lille veninde affinder sig med at blive boende og tænker, jeg kan godt finde et liv her. Men de deler på en eller anden måde trætheden af at være vokset op der. De reagerer bare forskelligt på det, men det er en følgekarakter. En kontrastkarakter, det er en, der vil det modsatte. Det er for eksempel en, der siger, jamen jeg synes, det er rigtig fint det hele, og alting fungerer godt for mig. Og det er med til at forstærke oplevelsen af, hvad det er, der sker med hovedkarakteren. Så det var nogle karakterfunktioner, man kan tage fat i, hvis man vil putte ekstra nuancer på sin fortælling.
Og det kan vi lige sætte op her i forhold til jeg gør det lidt hurtigt her. De her karakterfunktioner har forskellige opgaver i fortællingen. Nogle skal skabe fremdrift, nogle skaber identifikation og genkendelse, og nogle er med til at uddybe noget i fortællingen. Godt. Så er der et andet begreb, want and need, som kan være nyttigt. Det er en spejling af noget af det, vi allerede har talt om, men det handler om, at der kan være en forskel på, hvad det er, karakteren udtrykker, karakteren gerne vil, og hvad karakteren i virkeligheden har brug for. Så det kan godt være, at karakteren siger, jeg vil have succes, jeg vil vinde denne her kamp, jeg vil tjene en masse penge, men det, som karakteren i virkeligheden har brug for, er måske noget andet. Så want, det er et udtryk for det bevidste mål, den ydre udvikling, og need, det er det ubevidste mål, den indre udvikling. Og det, der gør en fortælling spændende, er ofte, at det der ubevidste mål, den indre udvikling, det er noget, der går op for karakteren i løbet af fortællingen, eller i hvert fald noget, som er med til at kaste noget grus i maskineriet, og gøre, at alting ikke bare går, som karakteren vil have det, eller at lykken ikke ligger der, hvor man tror, den ligger. Vi skal lige kigge på 4 eksempler på hvordan det der want and need kan udspille sig. Det ene eksempel her, det er The Devil Wears Prada, og der har vi, Hathaway, tror jeg, hun hedder, og Meryl Streep. Og Meryl Streep er den her succesfulde moderedaktør, og Anne Hathaway vil gerne lære fra hende. Og som serien skrider frem, bliver hun mere og mere viklet ind i en meget hård karriere-tilgang. Og på et tidspunkt så siger Meryl Streep til hende, vi er jo ens. Og så går det op for Anne Hathaway, at det er de overhovedet ikke. Så hun opgiver drømmen om en succes i modebranchen til fordel for et andet liv, hvor hun så til gengæld kan finde tilbage med en kæreste, hun mister undervejs, osv. Så hun opgiver want til fordel for need. Så er der denne her, Notting Hill, Julia Roberts og Hugh Grant. Altså her der er det jo sådan, at Hugh Grant i virkeligheden jo rigtig gerne vil have Julia Roberts, men han tror ikke på, at man kan finde kærligheden på tværs af meget store skel, så han vil ikke give sig hen til den kærlighed, han føler. Og det ender han så med, og på den måde så opnår han faktisk sit need, altså den kærligheden og den indre harmoni ved at sige ja til det want, han også har. Så er der Citizen Kane-historien. Det kunne også være historien om Succession, en meget, meget succesrig forretningsmand, som opnår alt det, han tror, han vil i livet, men på sit dødsleje, der drømmer han om en kælk, der stod i sneen ud for det hus, han blev hentet ved, da han blev bortadopteret som barn. Han visker de berømte ord Rosebud, og alle spekulerer på, hvad betyder det der Rosebud. Men Rosebud er navnet på den kælk, der stod uden for det hus, hvor han voksede op som barn, og han blev fjernet fra. Men så rigdom og berømmelse, men ikke noget godt liv. Og så har vi historien om Askepot, der drømmer om prinsen og får ham. Og det er den kedelige historie om, at want og need er sammenfaldende, og lykken er fame and fortune. Den bliver kun fortalt i sådan nogle, måske ikke kun, men det er den med lidt færre tårne. Vi talte tidligere om Captain Fantastic, og her kunne man jo lege lidt med at prøve at formulere, hvordan forholdet er mellem Bens want og need her. Hvad er det, han ønsker, og hvad er det, han i virkeligheden har brug for at blive et helt menneske. Så er vi nået til karaktererne i din fortælling. Hvem har vilje og mål? Hvordan kommer det til udtryk? Er det noget, vi ser, hører? Hvordan forstår vi det? Hvad vil karakteren opnå? Er det karakteren? Er der noget, karakteren bør opnå, men ikke ved? Og hvad er der på spil? Hvad sker der, hvis karakteren ikke når sit mål? Og hvad er karakterens want and need? Hvad kunne forstærke karakterens udvikling? Hvad kunne ske hos karakteren, som gjorde, at udviklingen blev større eller hurtigere?
Og er der nogle faktorer omkring karakteren, som kan synliggøre presset eller styrke det? Ja, det var det, noget sludder. Nå, lad os springe videre. Vi kommer til princip nummer 3.